Johan, jeg har lige fået en smagsprøve på det her vand, I pumper op herude, og det smagte rigtig godt, og det var rigtig koldt. Ja. Vil du fortælle noget om det her anlæg? Ja, det er vores Bolbro Vest kildeplads, som boringen blev lavet i 2011 og sat i drift sidste år i august måned af daværende miljøminister Ida Auken. Hun trykkede på knappen, da det skulle starte i august måned sidste år. Og den består af 6 boringer. 3 boringer, der ligger lige her på stribe, og så 3 boringer lidt længere inde, tættere på byen, men vest for Bolbro Bakke. Ja. Og det er en kildeplads, som kan producere ca. 1,8 millioner kubikmeter vand om året. Og herude skal vi producere ca. 1,4 fra de her boringer om året. Boringerne er 80 til 90 meter dybe og består af et hul, der er ca. 30 cm i diameter, og så er den foret med PVC-rør, og nede i bunden er der sat et PVC-filter, som er altså et sliset PVC-rør, hvor vandet det trænger ind i boringen. Og så har vi dykpumper, som pumper vandet op igennem den her rørledning, hvor det bliver målt i de her magnetiske flowmålere, hvor man så kan følge med i, hvor mange kubikmeter det giver, plus totalsummen og hvilket tryk det har. Og så ryger det råvand igennem rørledningen langs med hele den her vandvej, hele vejen ind til vandværksvej, hvor det bliver behandlet på vandværket. Så der skal ikke nogen vandbehandling herude. Her er det råvand, som bliver pumpet ind til vandværket, hvor det så bliver iltet og filtreret igennem nogle sandfilter. Og først når det er filtreret på sandfilterne, er det vi kalder drikkevand. Så jeg har altså lige drukket noget, der ikke var helt rent? Du har drukket det, der ikke er iltet og renset for jern og mangan. Det smagte ellers godt. Ja, jamen det smager okay. Det er lidt metallisk i smagen. Lidt som man forventer, altså hvis man er på spejderlejr og får et krus vand fra en blikkrus. Så er der sådan lidt metallisk smag. Men hvor mange boringer har I egentlig her i Odense? Inden for Odense, så har vi, lad mig se, 5, 10, 60, 16 og så 6 herude. Det er 22. 22 boringer? 22 indvindingsboringer. Alt i alt driver vi 46 indvindingsboringer. Vi har også nogle uden for Odense Kommune. Nede i Assens Kommune, der har vi 16 indvindingsboringer. Ja. Og så har vi 4 i Nordfyns Kommune oppe i Lunde. Så alt i alt 7 kildepladser og 46 boringer. Hvad er det, du viser her på den her planche, du har Det er et forsimplet geologisk snit af vores kildeplads. Hvis vi tager det nederste billede først, så har vi Middelfartvej, vi har motorvejen, og så har vi jernbanen, og så har vi vejen fra Blommenslyst og ned over Holmstrup og ned til Assensvejen. Kildepladsen ligger her, og den stiplede linje angiver, at inden for den, der er vandet 25 år om at nå hen til vores boringer. Er vi uden for det, så er det længere tid. Herude er det måske 300 år om at komme hen til vores boringer. Men alt vand inden for den sorte tykkestreg vil havne herhen. Ja. Så en vanddråbe herude, den vil også komme herhen over tid. Ja, for du sagde noget om, det er nøjagtigt det samme vand, der genbruges fra tidernes morgen. Der er ikke mere vand på kloden, end der er i dag. Og der kommer ikke mere vand, og forsvinder heller ikke noget vand. Nej. Det vand, der er, det er det, der altid har været her. Det kan være, at det ligger som is. Det kan være, at det indgår i mineraler, eller i træer og planter, eller også mennesker. Ja. Vi består jo også af vand. Ja. Så vi er alle sammen ligesom en del af et stort kredsløb. Ja. Så alt det vand, vi forbruger, det er noget, vi egentlig bare låner af naturen i en periode. Ja. Vi pumper vandet op, vi behandler det på vandværket, vi sender det ud til forbrugerne. Forbrugerne, de drikker vandet, bruger det til at bade i, vaske tøj i, lave mad i det.
hælder det ud som spildevand. Ja. Det ryger så videre til vores spildevandsanlæg, bliver renset, og det rensede spildevand løber så ud i Odense Å, som så løber ud i Odense Fjord, og som ender ud i Kattegat, hvor det fordamper og bliver til skyer, som driver ind over Fyn, og som regner. Og det er meget langsomt. Ja, og så bliver det ligesom processen gentaget. Ja. En vanddråbes opholdstid i havet, den er cirka 3.000 år, gætter man på. Altså, fra at det er, inden det bliver til en sky. Ja. Skyen, det er måske dage, opholdstid. Regn, det er timer. Ja. Så rammer det jorden, så er det vandløb. Så er det timer eller dage i vandløbet, inden det kommer ud i havet. Kommer det ned i undergrunden, lige under overfladen, så er det måske nogle få år, inden det kommer ud i et vandløb, nærmest via et dræn eller et eller andet. Kommer det ned i grundvandet, så er det måske dekader af år. Det er måske 30, 40, 50 år om ned i de dybe grundvandsmagasiner. Og de helt dybe som det her, der snakker vi hundreder af år, måske tusinder af år, inden det ligesom kommer ud igen i et vandløb og kan komme ud i havet og genbruges. Altså, jeg kan regne ud, at vi er altså oppe på et par tusind år inden, mere end det. Ja, så det at beskytte grundvandet er jo altså en meget vigtig proces, fordi at det tager så lang tid, inden det ligesom er blevet destilleret via en sky og kommer ned igen. Ja. Og derfor er det vigtigt det her, hvor det ikke bliver blandet med en masse giftstoffer, fortalte du om. Ja. Når vi ophører med at dyrke jorden som landbrugsjord, og planter skov, jamen så bruges der ikke bekæmpelsesmidler, der bruges ikke gødning, og planterne vil optage CO2 fra luften, så på den måde forhindrer vi jo den vanddråbe i at blive forurenet med nitrat for eksempel, eller pesticider. Ja. Og så kommer det ned i grundvandsmagasinet, og så er det jo, dernede kommer der heller ikke pesticider, hvis det ikke er kommet på heroppe fra toppen af. Ja. Og derved er det jo rent det, vi henter op. Ja. Det er derfor, det er så vigtigt, det her projekt her. Ja. For alt er rent, det der kommer ned igennem her. Ja. Og det er jo lidt tankevækkende, at den her skov, Elmelund Skov, det er det største skovrejsningsprojekt i Danmark i de sidste flere hundrede år. Der er ikke blevet plantet så meget skov i Danmark nogensinde, i hvert fald i moderne tid. Nej, vi hørte jo siden Hedeselskaberne. Ja. Så det er virkelig en historisk begivenhed, det vi står og er vidne til her. Ja. Jamen, det er jo stort at kunne sige for sådan en odenseaner. Ja, det er det. Ja. Og jeg synes, det er fantastisk at se alle de små børn, der har været her, og vide, at når de engang bliver voksne som os, jamen, så står der faktisk et træ som dem her herude. Ja. Ja. Og det endnu mere fantastiske er jo, at det er jo vedvarende skov. Ja. Det vil sige, det er jo fredskov, så det vil jo blive ved med at være skov, så langt frem man overhovedet kan tænke. Ja. Og vandet er sikret for os alle sammen. Ja. Det er jo også dejligt at tænke på. Det er rigtig dejligt at tænke på. Skal vi så slet ikke spare på vandet mere? Jamen set fra min synspunkt, altså vi lever af at sælge vand, så jeg vil gerne sælge noget mere vand, men det skal jo være på fornuftig vis. Ja. Det skal jo ikke bare være, fordi at I skal gå hjem og så lade hanen stå og løbe hele tiden. Det er jo ikke det, jeg mener. Nej. Men jeg synes, det er vigtigt at tænke på, at man skal ikke spare på vandet, fordi at man synes, det er dyrt. Ja. Man skal spare på vandet og bruge det med omtanke. Ja. Ja. Men det med at lige tage det første vand, der kommer ud af hanen, det er det vand, der er stået i dine rørsystemer inde i huset, siden i går aftes sidst du brugte vand. Det har fået noget afsmitning fra de rørinstallationer, der er i huset. Det er blevet varmt og lunken. Det smager ikke ret godt. Så en god idé, når man skal bruge vand, lad det lige løbe, indtil det bliver rimelig koldt. Ja. Fordi så ved man, at det er nogenlunde frisk vand, som er kommet direkte ud fra vores system, ude i vejen, hvor det er forholdsvis koldt og ikke særlig gammelt. Altså fra vandværket og ud til jer som forbruger,
vi snakker timer, fra det bliver pumpet op, til det kommer ud hos jer. Ja. Men når folk ikke bruger vand om natten, for eksempel, der er ikke ret mange, der bruger vand om natten, så står det og bliver lunkent og lidt sådan det er rigtigt. Kedeligt ude i vandrørene. Ja. Så det skal man lige have skyllet ud. Ja. Det er ikke så frisk som det, jeg lige har smagt her. Nej, det er det ikke. Og heller ikke så koldt. Nej. Temperaturen i grundvandet ligger året rundt på cirka 8 grader. Det er det samme temperatur sommer som vinter. Ja. Om vinteren, der har vi altså en elradiator, der sikrer, at det her ikke fryser. Ja. Fordi det ville den jo gøre, hvis der var minus 20 grader, og der ikke var elvarme på. Men når den kører, så vil om vinteren, så vil den afgive varme nok til, at det ikke fryser. Men står den stille, så vil det fryse. Ja. Derfor har vi den der sikkerhed som den der elradiator. Og hvor meget er vandet så, når det kommer ud, når vi kalder det koldt vand? Jamen, fra vandværket, så er temperaturen måske kommet op på 10 grader. Den vinder et par grader i form af de rørledninger, vi har liggende ind til vandværket. Og så ligger det jo så i beholderen, også i nogle timer. Ja. Og om sommeren, så kan det være svært at holde den, så den ikke får en grad mere der. Ja. Og det vil sige, inden det kommer ud til jer forbrugere, så ligger det nok på en 11-12 grader, inden det kommer ud af vandhængen. Så den får en 3-4 grader i løbet af processen, inden det bliver drukket. Hvis man gerne vil have rigtig koldt vand, så er det en god idé at hælde det på en lukket flaske og sætte i køleskabet, men tappet stadigvæk fra hanen. Ja. Så det er gåseøjne flaskevand, men det er trods alt det billige flaskevand. Der er ingen grund til at gå ud og købe flaskevand, som langt de fleste steder er nøjagtigt det samme. Ja. Det koster bare 1000 gange mere, end drikkevand gør fra vandhanen. En kubikmeter drikkevand koster med spildevandsafgift og det hele omkring 50 kroner her i Odense. Det giver noget, der ligner 0,05 kroner per liter. Det vil sige, det er 5 øre per liter. Og det billigste flaskevand, man kan købe, det koster 3 kroner per halve liter. Og det er nøjagtigt det samme. Nu ved vi et sted, vi kan spare i hvert fald. Ja. Men tak for din forklaring. Ja, selv tak.